Gud taler ud. Gud taler ud er en socialrealistisk roman baseret på Jens Blendstrups Barn og Ungdom på Blommervej 15 i Risskov. Gud taler ud handler om Gud, mere eller mindre kendt som Uffe. Uffe bor i en parcelvilla i udkanten af Aarhus på vej på pension. Gud er simpelthen meget tilfreds med livet, fyldt med prinsessnaps. Jens Blendstrup, som har skrevet romanen, er født i 1968 i Aarhus. Han har en bachelor i litteraturhistorie og journalistik på Odense Universitet. I 2005 modtog han Dansk Rockprisen for hans brede kreative udfoldelse til med digtebandet Brudgruppen 40 som forfatter og workshopholder. Hans bøger bliver ofte holdt i et let læseligt sprog og omkring hverdagsting for let at kunne formidle hans filmer igennem teksterne. Gud taler ud. I Gud taler ud handler generelt mest om en fyr af Gud. Gud er en mand i sine senere 50'er, der lige flyttede til Risskov 5 km nord for Aarhus. Han bor på Blommervej 15 sammen med sine 3 sønner og sin kone Gerdilia. Gud har en del år arbejdet som psykolog i Aarhus, men efterhånden gået hen og blevet træt og gammel. Derfor agter han at tage en tidlig pension. Gud har problemer. Gud er han også godt selv. Men det er svært at sige nej til hende. Gud er snart på en sensommeraften. Gud kommer i sådan et godt humør, at når han ikke drikker, så er hans børn næsten ikke besøger ham. Og det vil sige, at børnene er vant til at se ham drikke igennem det meste af hans ungdom, og derfor er de simpelthen vant til, at deres far er sådan en sjov og spøjstyve, som bare giver lov til, hvad de har lyst til. Gud, som også bliver kaldt Uffe, er kendt som Gud, fordi at han altid bestemmer alt, hvad der sker i hans hus. Så det vil sige, hvis de ikke fik lov til det, de gjorde, så kunne Gud finde på at blive så rasende og være lidt dæmonisk og satanistisk overfor ham. Hvem er Gud ellers? Læseren hører blandt andet, at han dræber en kat, så konen inden hjælper sine sønner ud af gæld osv. Derudover følger man det sidste i bogen Uffes kamp mod kraften, som allerede nævnes i starten af romanen. Danmark har tabt 1-3 til Sverige, og Gud har lyst til Galilea ind i redskabsbyrden. Det er hendes skyld. Det er et citat fra bogen, og Gud har lyst til Galilea ind i skur, fordi hun er svensker, og det er simpelthen hendes skyld, at Danmark har tabt til Sverige. Selv efter 46 års ægteskab frygter Guds kone, Gerdilia, Guds røde. Så når den slår til, låser hun børnene inde på deres værelse og går modigt ind i kamp med den rasende og tordenbekendte Gud. Da Gud er 65, får han konstateret lungekræft. Han har 1-2 år i Lucianerne. Gud taler ud er skrevet fra hans børns synsvinkel om deres fars liv. Bogen ender med, at hans 3 drenge sidder i en kælder et sted på Amager og mindes deres far ved at drikke sig fulde i snaps og i prins. Og det kunne også godt mindes som om, at den her bog den er blevet skrevet ud for de erindringer, de deler i den kælder. Så det er også derfor, at deres far blev beskrevet som en Gud, fordi at han var simpelthen en Gud for dem. Og deres far, Gud, havde altid haft en intention om at være en god far. Men det var ikke altid lige det op med, fordi nogle gange så trak brændevinen og snapsen lidt mere end det at være en god forælder. Og det er det, der gør den her bog lidt speciel, fordi at i bøger som Kalak og Bussemar i himlen, der er der også dårlige forældre. Men i de bøger, så prøver forældrene at redde deres forhold ved at simpelthen lave om på sig selv og prøve deres bedste. Men i Gud taler ud, der har Gud ligesom lidt givet op fra starten. Altså han ved godt, at han ikke har mulighederne for at blive en god far, og han tror simpelthen ikke på sig selv, og han vælger bare at drikke sårene væk, og så er der små ting, som han vælger at gå op i. På et tidspunkt så bliver en af hans yngste sønner, da han er 8, bliver han afsløret af en pige, som ikke vil være kæreste med ham. Og så vælger Gud at ringe til pigens mor, og prøve at overtale hende til at overtale hendes datter til at være kæreste med hans søn. Så det er nogle spøjse ting, han vælger at prøve at være en god forælder overfor. Så er der en berettermodel, og i anslaget på den allerførste side, der er blevet fortalt, at en af Guds venner, der hedder Mugi, han har læst en avisnotits om et sommerhus, der ligger ude bag skoven, ude i Risskov. Så får man præsenteret Gud, og hvordan man godt kan lide at gå på værtshus og købe nogle bajer og ryge nogle smøger, og måske ikke lige prioritere det at være forældre og en familiefar først. Så kommer der en uddybning, hvor Gud har fået lov at gå på pension. Han er nummer 60, og så vælger han så bare at tage ud i sit parcelhus og tage sin tid til at slappe af og drikke en lille øl. Point of no return, derfor er Gud konstateret en lungekræft. Bare en mild slags, så han bliver indlagt og får lidt kemo i et par måneder, hvorefter han så bliver rask. Men han får at vide, at det kan godt være, at det kommer op igen.
Så kommer konfliktoptrapningen, og hvor et par år efter, så begynder han at hoste mere og mere, og drikke mindre og mindre, og ryge mindre og mindre. Skifter den til light-cigaretter. Får en hund, som han egentlig ikke er så glad for i starten. Men Galilea mener, at det er den bedste måde at komme igennem nogle svære tider, det er, at han må dele det med. Han bliver så også rigtig, rigtig glad for den her hund, og passer på den som sin egen lille baby, og egentlig en fantastisk forælder over for den i forhold til hans sønner. Han bliver så gammel igennem de næste par år, indtil han er 79. Da han er de 79, så får han konstateret en slem slags overdrag, og fordi han faktisk kun har 1-2 år tilbage. Han har røget 2 eller 3 pakker prins igennem de sidste 40 år, mindst. Så det er derfor, han simpelthen nu har sådan lidt nedsat lungekapacitet sammen med lungekræft, at han næsten ikke kan trække vejret, og simpelthen bare sidder på sofaen og ser westernfilm med sin hund. Hvor han bare sidder indtil hans sønner kommer på besøg. Så tager han noget morfin, og så kan han næsten snakke med ham. Og sådan går det for i 2-3 år. Og så dør Gud så i udtoningen. Og så hører man så om hans sønner, som sidder og fejrer Gud. Ikke at han er død, men bare mindes ham. Og det var så